Hi. Tässä mikä on aika nahtimana. Kiljussa. Sommerland. Afrika. Fårup, Sommerland. Fårup, Sommerland. Wow. Fårup på båd. Sådan jo. Isiginnaarluarisi. Fårup, Sommerland. Rusjapan. Tanda ka ni Kianis. Ayok kita mas aniya chitluin ni Kiasaw. Men Danmarks næststørste. De er også ikke der. De er også en fejl. Og når vi kan overlade på, så stadigvæk 60 rusjebaner. Det går nærmest ikke. For Sommerland, om du kan klare det. Det er klart. Der på en år andet. Bare fylde helt op. Ja, det er fint. Den spiller. Una مثل قصاب فلكن لكن شونا قلت الساعة بساعة هذا بيسموه الساعة أنا إذا بلا سيطلق باسلو مثل اللي نقوسها تزويننا أنا سيطلق الساعة Hvad skal du bruge nu? Trærutsjebanen. Ja, det var din allerførste rutsjebane, ikke? Den der rusjebane. Falken! Det der falken. Man skal være så høj. Ja. Isabella, må jeg se? Sidste gang var jeg så. Sidste faktisk med sin indgåelse, Isabella. Jamen, det synger rigeligt lidt. Og nu synger hun Larsen. Vi ser sidste faktisk med sin indgåelse. Og bagefter skal vi prøve den der deroppe. Ja, bagefter prøver den blå. Under rutsjebanet, sådan en ret her. Sådan en rammarne. Og 32 nær binga. Kanna. Det kunne sagt på at tango der sin nagat sam.
makanan tukya masih sakut orkanen siulla masih kecil film miljoner ilutin mitol tungitor sama matlian ni matut tak iman nak usahakan masih kuliah suap Lah mana saya orang lah. Pemuka sini dah tu muka sah. Någon lah så. Vi skal sidde bag. Vi skal sidde bag. Skal du sidde bag? Hvis man kan. Bitchy. Hvad skal du prøve nu? Jeg skal på saven. Det kan så se. Altså, det kan så. 2 seconds later. A few moments later. Ja, sampai. Unit. Gerne få en tur mere. Vil I have en tur mere? Ja, tak. Vil I gerne ud? Vil du gerne en tur mere? Jeg vil gerne 4 andre også. Det er jo, det må du gerne.
Phoeniximi. Phoeniximi. Fårup on annappa. Alle klubbe osipana. Ainatia. Filmilösa var kadanganne. Hvornår tænder? Det er morgen. Vi går ned ad mor. Vi kan se Kalle. Han sidder foran. Jeg kunne høre Anna. Altså det er Mama, kukma. Nå. Forstå. Isiginnaarluarisi musik. Ona. Filmiljohtaja. Kukaan sillä kanippa? Noan. Isiginnaarluarisi kanippa. Paniga. Pima na dami paniga. Så. Den er for mikes. Jo. Kanippa. Nuon. At det er sådan sådan. Ja, på så. Især rammer penge i gjort. Masih lah. Okamna, sengula. Paniman masih dikuskula mi. Magkudsen, det gør mig. Vi kan ikke nå orkanen. Hvorfor ikke? Tanna. Travkongen er sikker. Dan, nu er I låt job. I låt job. Vanskaj. Man nasukan ako pa yo. Iki. Nikke nga jeg. Vi kan ikke komme på land. Det kan man ikke. Jeg skal nok holde dig. Vi kommer ind i toget. Ikke. Jo, det er dejligt. 5 minutes later. Paano sumikisinnas na siya? Fårup Sommerland. Noon na lang. Sino naman siya na? Før jeg på. Jeg kan sige lama på. Før jeg lader mig. Det findes ikke. Og nok vil sige nas. Jeg tager på en og en nok sådan. Fint det kan.
Tamasio. Like, subscribe. Passionado. Abonner.